Mi momo. 1953. Fredericia i Jylland i en lille lejlighed. Må jeg gå ned i gården og lege? Ja, selvfølgelig. Skal vi gå ned i mit kælderrum og lege? Ja. Skal vi lege cirkus? Jeg henter tæpperne. Mine damer og herrer. De dumme møgunger. Skal vi stå på rulleskøjter nu? Ja.